Altså, søs, det er meget for mig. Det er en af de største og bedste beslutninger, jeg nogensinde har formået at vælge. Det var et stort skridt, det der med ligesom at flytte hjemmefra, men da vi nu har gået snart et halvt år, og vi har fået så mange gode venner, og det er bare blevet ligesom det andet hjem, så er jeg super glad for, at jeg har valgt denne beslutning. Og efterskole er ikke bare skole, det giver en masse andet. Du får lov at ligesom komme helt tæt på dine venner, i og med, at du er meget sammen med dem, både i undervisningen til træningen, men også bor der sammen med dem. Og det synes jeg er helt enestående. Jeg er ekstremt glad for fodboldtræningen. Vi spiller 4 gange om ugen, og jeg har selv spillet fodbold på eliteplan, og da jeg kom herned, kunne jeg godt forvente, at det måske ikke var lige så højt niveau, men det synes jeg virkelig, det overraskede mig. Alle er super engagerede, og trænerne de er virkelig seriøse omkring det, de går og laver, og det synes jeg bare er fedt at være med til. Søs, det er fællesskab og venner for livet.